den vilde Vestsjælland, der skal man passe på hinanden, og mest af alt på sig selv. Man skal passe på sin egen slægt, som vi indianere gør, og cowboyderne, de må passe på sig selv. Cowboy, det faldt jo meget naturligt. Jeg var født ind i en familie fuld med cowboys, og så det lå lidt i generne, kan man jo sige. Jeg fik en åbenbaring om at blive indianer og gå i et med naturen, da jeg røg fredspibe. Og dengang kaldte vi det noget andet. Men nu har vi ligesom, nu sætter vi pris på det. Det er jo en hård livsstil at være en af de eneste cowboys tilbage. Man føler sig sgu lidt alene en gang imellem. Føler lidt, at folk kigger på en, når man kommer gående ned gennem gågaden, eller man sidder og spiser. Det er ikke altid lige nemt. You know I'd love to be a cowboy, just me and my trusty horse named Fred, and 1,000 noisy cows around us. Jamen, det var helt tilbage fra da jeg var lille, da mor og far tog mig ind til Slagelse Nytorv og viste mig rundt. Der stod, ja, det gør den jo stadig, den hængsten, kalder jeg den. Den store, flotte hængst. Den er kraftigt bedre, mand. Hvis jeg kunne have den med ud på prærien, mand, så ville jeg bare lige væk med ham der, og så kan jeg sidde på den. Skal vi se her. Et godt indianermåltid er frisk fanget, frisk fra naturen, friske ingredienser. Det er ting, man plukker, og ting, man føler for, ting, man fanger med hænderne. Man kan godt tage et dyrs liv, hvis man bare sørger for, at man selv har været der fra start af og kan fuldføre processen, så det får en cyklus. Så man tager et liv, spiser det ender med at komme ned i jorden igen, hvor det så opblomstrer igen. Måske som en plante, som du igen får gavn af, ved at du kan bruge den til fredspibe. Så nu er der fred i verden. Nogle gange, når det vilde Vestsjælland, når de indbyggere herfra, de ser noget smuk natur, smuk som et rødt æble på et træ, så skyder de det. Så er der ikke andet at gøre, end at gemme det røde æble. Gemme sig for den vilde vest.
show. Hey, Alinsko. Anitesha, Anitotia. Taco show. Wake on a taco show. Way on a taco show. Hey, Alinsko. Jamen, altså, de har jo overtaget hele byen, så at sige, og hele kulturen har jo ændret sig, og man kan jo kraftedeme snart ikke få en cowboy toast mere her i den her by. Så det er noget, jeg kæmper med hver dag. Hej. Kan jeg få en cowboy toast? Ja. Ja. En cowboy-toast? Hvad? En Paris-toast. Kan jeg så få en død indianer i kano? Det har vi ikke. Det har I. Nu ved jeg, hvor jeg altid kan få min mad. Hvor er det? Kvikke. Hot dog. Hot dog. Hot dog, hot diggity dog. Now we got ears and back for cheers. Hot dog, no problem solved. Hot dog, hot diggity dog. Jeg bor i et rumskib, og det er efterlevn fra dengang, da jeg ikke var indianer. Der skaffede jeg mig af med alt mit gamle, alle mine ting, for at kunne leve mig ind rigtig i at være en ægte indianer, helt ind til sjæl og ben. Det eneste, jeg valgte kun at tage én ting med, og det var det rumskib. Det kostede 1 million, og det er 8 gange 4 meter og har jacuzzi. Jamen, jeg har gået til lasso lige siden jeg var lille. Jeg har været i den lokale klub, anfører faktisk. Jeg har rykket op i Elite-ligaen nu og fanger, ja, lige de heste, jeg vil. Rolig. Ja, rolig. Rolig. Yeah! Woo! Jamen altså, den helt store drøm, det er jo landsholdslasso. Det er oppe i en høj liga med de rigtige mænd. For det første skal man jo have været inde i gamet i mange år, og det har jeg. Men så skal man have det rigtige udstyr, den rigtige lasso, og så er der jo nogle skudprøver og sådan lidt, men så er der jo selvfølgelig, man skal fange sådan en forbandet indianer. Det mangler jeg.
Ej, vel! Vel! Der er sgu lige mit rum, Niklas. Ja. Jeg er en glad lille cowboy fra Texas prærieland. At ride og kaste med lasso er det jeg allerbedst kan. UBA, UBA er det jeg allerbedst kan. Og når jeg striler min pony, så bliver den så blank og sort. Så svinger jeg mig i sadlen og rider langt, langt bort. UBA, UBA og rider langt, langt bort. Så griber jeg om min skyder og skyder alt hvad jeg kan. Men den er ikke farlig, den skyder kun med vand. UBA, UBA, den skyder kun med vand. Og når det så bliver aften, så får min pony fri. Så løber den ud på prærien, det kan den allerbedst lide. UBA, UBA, det kan den allerbedst lide. Så sætter